Hvad så allesammen? Velkommen til Kraftigt FIFA, velkommen til episode 9 af min serie Kongerne af Premier League. Det er en lille smule tid siden, at jeg sidst afleverede episode her, så det er altså lækkert endelig at være tilbage igen. Og vi skal jo gerne have færdiggjort serien, inden FIFA 17 kommer ud selvfølgelig. Så ja, ingen tid at spille, lad os komme direkte i gang. Vi starter ud med en faktisk fin nyhed her, vi kan se William, som blev skadet for lidt tid siden. Han er altså ved at genoptage træningen nu her, og han kan så småt komme ind og spille på hold igen, så det er fantastisk. Og her ser vi altså vores holdopstilling mod Aston Villa, som vi skal spille mod i første kamp i den her episode her. Ikke så meget specielt over den faktisk. Tværtimod, vi er faktisk standard holdopstilling, vi kører med. Vi har lige William på bænken, som jo lige er kommet tilbage fra skade. Så jeg tænker, at vi senere hen i kampen kan lige kan få ham ind på banen og give ham lidt spilletid der også. Så han, ligesom man kan sige, lige kan komme tilbage igen på en ordentlig måde. Presser sig hårdt på der, Pedro vinder faktisk bolden højt op på banen der. Kommer ind i målfældet der, og forrige straffespark, ja tak, forrige straffespark, det har godt set dommer, vi lægger altså et højt pres på der, opstrammer bolden der, og et gult kort til Aston Villas forsvarsspiller der. Det er selvfølgelig Benzema, der skal tage den her, kan han bringe os foran Benzema her, på straffesparket mod Gusan der, gør det altså til 1-0 til os Benzema, sådan skal det gøres. Og der er altså, fløjt af det der, okay, de når ikke rigtig forsvaret deres angreb der, Aston Villas, som de egentlig spiller, den går der rundt der, vi føler altså 1-0 ved halvandet, der har været en chance i løbet af første halvandet, det var den straffespark, de scorede på, så ja, det var fint. Så nu tænker jeg altså, at vi kan prøve at give lidt andre spillere noget spilletid her. Vi kan se, at vi prøver at sætte Loftus-Cheek ind, i stedet for jeg Touré her, der er ved at blive lidt træt selvfølgelig. Og så tænker jeg lige, at vi beholder de to andre udskiftninger indtil videre. Jamen, sikke en fantastisk kamp. 70 minutter spillet, stadig kun én chance, og det var mit strafsparksmål. Så det var fint. Jeg tænker, at vi lige laver lidt mere udskiftninger her. Vi kan se, at William prøver at sætte ham ind nu her, i stedet for at jeg Yosinio på venstre midten der. Og så sætter vi altså Miasca ind i stedet for. Laporte tror jeg vi gør det her. Miasca og vores unge til den selvfølgelig får lidt spilletid også her. Det er en bold i dybden der. Wow. Wow. Den kom lige ud af ingenting. Sikke en aflevering. Vi har ikke fået bolden klædet endnu. Så kom der alligevel lidt pres på der fra Aston Villa. Kun et minuts tillægstid der. Og jeg tror ikke rigtigt der kan nås mere. De gad heller ikke rigtig mere. Altså vi der til sidst kunne man se, og vi vinder kampen 1-0. To chancer, bogstaveligt talt to chancer i kampen, og vi vandt altså 1-0. Sikke en, det må jeg godt nok ærligt indrømme. Det går lige at skulle sidde og se på hele den her kamp, fordi så havde I nok blevet kedet til døde. 1-0 vinder vi altså der, og Aston Villa vandt. Altså på den anden side, tre sikre point, sådan skal det gøres jo. Men vi fortsætter så bare direkte ind i næste kamp her. Vi kan se, at vi skal møde Roma her i Champions League, og det tror jeg, det er tredje eller fjerde kamp, jeg kan ikke helt huske det i hvert fald. Men vi kan se vores holdopstilling her, der er meget, meget store ændringer her. Både Naldo, Barber, Begovic, Willian, Pato og Kennedy, det er altså 6 ud af 11 spillere. Vi har ændret i forhold til kampen mod Aston Villa i startopstillingen her, men vi har klaret det rimelig godt i Champions League indtil videre, og jeg tænker, at det her det burde altså også være 3 sikre point. Selvom vi stadig stiller op med en lidt anderledes formation, eller ikke formation, hvad hedder det, holdopstilling, så burde vi stadig kunne slå dem. Der, passer med bolden. Hvad kan han der? Sætter forsvarsspilleren af. Kommer igennem der, videre til Yaya Touré. Kan han godt til 0 Yaya Touré der? Tæt på. Godt taget af Cessny der. Der spiller en kort til William. Finder altså Partey ud på kanten af feltet der. Kommer igennem der, sikke et bagetopspil alligevel. Bliver altså blokeret der, han skud ellers. Der er det godt brudt der. Ja, Touré i dybden til Barber. Hvem har vi indover der? Alexander Partey. Okay, bliver taklet ud til Jørgensberg godt nok, men han blev faktisk skadet Barber der, og det ser ikke alt for godt ud. Vi ser, han ligger stadig ned der. Ups. Der er Jørgensberg til os. Vi prøver i stedet for at spille en kort her, lægger vi den ud til Alexander Partey der. Skal vi prøve hans skud der? Godt nok en forsvarsspiller ud, og det er lidt irriterende der. Kommer også ud om der, Pato. Det er fantastisk glad af Pato der. Skud på mål der. Og igen Cessny på pletten. Og ja, så kan vi desværre til at se her. Kampen blev faktisk pauset automatisk. Vi skal altså skifte bare ud, der desværre er skadet der. Heldigvis godt nok har vi Marcelo på bænken selvfølgelig, og det er jo ikke. Altså, han er faktisk bedre, så det er jo fint nok selvfølgelig, men stadig en skam, at Barber skal gå ud så tidligt i kampen, og at vi nu kommer til at mangle en reserve venstreback fremover. Ja, Naldo videre til Willian med bolden der. Finder Eriksen ud på kanten. Hvad kan han med bolden der? Smækker den ind over der til en helt fri Pato, og så står den altså 1-0 til os. Fantastisk opspil der. Willian finder Eriksen med en rigtig fin aflevering i dybden. Og Eriksen spiller den ind til en fuldstændig umarkeret Pato der. Vi kan lige se den igen. Rigtig, rigtig fin løb af Eriksen. Og det er selvfølgelig også, at Pato der løber jo, at han står jo helt fri derinde. Og så hætter han selvfølgelig mål til 1-0 til os. Og det er fortjent. Her har vi Martins, god takling, rigtig god takling, vi får sat den der. Kan de få noget af den? Det kan de ikke. Terry har selvfølgelig styr på den.
så bliver der så ført til halvleg. Det er fin halvleg også. Vi burde faktisk have ført med mere end et mål, synes jeg personligt i hvert fald. Men stadig godt spillet også i hvert fald. Det er godt spillet det der. Ja, så render bolden her. Ud på kanten til Kennedy der. Finder Terry der af alle spillere. Okay. Jamen, det er i orden, Terry. Skal prøves. Tids på bolden der. Der er Touré her. Ud på kanten til Kennedy. Kennedy sætter manden flot af der. Kennedy tager hele turen. Skal den lukkes her? Det skal den bare ikke. Eller hvad? Jo, det skal den så. Godt mål af William, da vi kan se skudstatistikken der i venstre hjørne der. 7-1 til os er den altså, og vi får endelig score til 2-0 her. Sidst har der stået en fantastisk kamp, og har altså virkelig taget mange, lavet mange store redninger her. Endnu en her fra Kennedy, vi kan lige se en langsom kendekrydse deres. Fantastisk redning der. Men ikke så god clearing af Roma, og så får William altså headet den ind til 2-0 til os. Og så tænker jeg altså lige, at vi kan få brugt nogle udskiftninger her med det samme. Jeg ved ikke rigtigt, altså tænker vi bare sætter Loftus-Cheek ind i stedet for Yaya Touré her. Men jeg skal ind i stedet for Ronaldo. Og så tror jeg, vi tager... jeg ved ikke rigtigt, behøver jeg at bruge alle tre egentlig? Jeg tænker ikke engang, om vi behøver at bruge alle tre. Jo, måske... Jo, jeg tror, vi sætter Laporte ind i stedet for så. Så kan vi lige få brugt... Nå ja. Nå ja, vi brugte den i starten på Barber. Jamen, så er det jo perfekt. Der indlægget skal vi have styr på selvfølgelig. Det har vi også. Der med jeg skal ikke rigtigt. Nej, okay. Det er godt spillet ellers. Det er faktisk utrolig godt spillet af Roma der. Wow, at han ikke får hættet den ind der. Det må jeg godt nok sige alligevel. Der er vi heldige. Og så bliver kampen altså flirtet af der. 2-0 til os. Rigtig, rigtig, rigtig fin sejr, vi får der over Roma. Og fuldt fortjent også, hvis jeg kigger på statsene her engang. Det lige gør det her. 3-2, 8-5. Fortjent. Og ja, så kan vi så lige hurtigt afslutte episoden her med en... Jeg ved ikke, om man skal sige god eller dårlig nyhed, at Barber selvfølgelig er skadet er en rigtig, rigtig dårlig nyhed, når han er vores eneste backup-back. Men at det heldigvis kun er i 4 uger, er faktisk en rimelig god nyhed, vil jeg sige. Det kunne have været meget, meget værre. Altså, man ved sgu aldrig. Og man kan sige, jeg tror, det er de næste 2 uger, vi slet ikke skal spille nogle kampe her i karrieren. Så det er allerede halvdelen af tiden gået væk selvfølgelig. Så der tror jeg nok lige, det tror jeg går i hvert fald. Men ja, udover det, vi kan altså lige hurtigt se vores stilling her i ligatabellen. 22 point ligger vi altså med her. 3 point foran Leicester City og Manchester United på 2. og 3. pladsen der. Men ja, det bliver altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Jeg håber virkelig, virkelig, at I har nydt videoen, og alle jer, der stadig ser med og følger sagen, og altid liker, smider kommentarer osv. Som sagt, altså, jeg ved godt, at jeg siger det tit, men jeg mener det virkelig. Tusind tak til alle jer, der støtter serien. Hvis du også har nydt den her video her, så husk selvfølgelig altid at gå ned og smide et like. Det betyder virkelig, virkelig meget. Og hvis du er ny her på kanalen, så kan du selvfølgelig altid gå ned og klikke på den subscribe-knap. Husk at følge mig på Snapchat. Min Snapchat-navn kommer frem på skærmen lige her. Det er altså KrauseYT. Jeg svarer i hvert fald på alle snaps og beskeder, jeg får derinde. Så hvis du har noget, du gerne vil skrive, et eller andet, whatever det er, altså så send det til mig. Jeg skal nok kigge alle snaps igennem. Og ja, endnu en gang, tusind tak fordi I så med alle sammen. Og vi ses.